sætter jeg, mand. Er du kommet på min kanal for at se min kanal? Så luk bare for at se mig. Quiz. Så det vil sige, at nu har jeg været live i 7 sekunder. Det er min første livestream. Øverste. Lad os holde den hemmelig. Så ingen opdager noget. Jeg har været så nervøs for i dag, det kan du godt lide. Jamen, det er helt vildt, du tror det er løgn, men det har jeg faktisk, jeg har været så nervøs. Jeg har forsøgt at udskubbe det hele tiden. Udskyde. Men nu kan jeg ikke udskyde længere. Nu er vi nødt til at gøre det. Nu er vi nødt til at gøre noget ved det. Så det gør vi. Jeg har kørt PC'en her, så den skal vi have sat over i værkstedet. Vi har en mikrofon her sat til, og vi har et kamera herovre, som skal køre i baggrunden af det hele. Plus det faktisk er det hele stream, den kommer til at handle om. Så det er ikke en normal stream, det her, som du kender en stream, formoder jeg stærkt. Men jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved godt, det her er sådan lidt really wacky warm, men det er fordi, jeg sidder lige og holder fast i den. Jeg er ikke spændt fast endnu, men det går jeg jo nemlig over i garagen og gør. Jeg skulle bare sikre mig, at det her, det her hovedet kan lade sig gøre. Jeg synes, det er udover det sædvanlige. Så velkommen til. Gris inde på fæsen. Det her, det er lige før jeg går live. Og jeg har lige siddet og kigget på den der skærm der, for at se, hvordan speedtest egentlig vil se ud. Og sådan, hvad jeg sådan lige kan umiddelbart se, så siger den 200 op og 200 ned. Så må ikke det er godt nok til, at kan lave en stream. Jeg går ud i garagen og prøver mig frem i hvert fald nu. Og I skal være jernes velkommen, og selvfølgelig er det, fordi det er det hele går ud på. Kæft, det er træls, så kan jeg sige sådan noget pjat der, mand. Så det er godt døds, mand, læg dig. Den internettest, jeg lige har kørt over i her i huset, den har jeg kørt via kabel. Nu kører jeg sådan en test over i værkstedet, hvor den siger 44 op og ned. Så jeg tager lige og trækker kablet over, det tror jeg, det var en god idé. Og vi så har kørt kablet på. Og som sagt tidligere, så har jeg lavet en speedtest over i garagen. Skal vi se. Ja, den er ikke god. Jeg ved ikke rigtig, hvor I overhovedet kan høre mig her. Jeg ved ikke, hvor langt jeg skal ned bagved, for I kan høre mig, fordi der er mikrofonen, så sidder jeg nede lige der. Så jeg ved, I kan høre mig her i hvert fald. Men ellers så skal vi lige teste lyden, så vi er sikre på, at der er mulighed for, at vi har det hele med og hele rundt. Og I kan sikkert høre det, at jeg kommer, det er sikkert helt lækkert. Men kameraet, det sidder der, så skal vi lige huske at kigge på, i stedet for den her store dejlige skærm, hvor vi befinder os på. Hvad så, når vi åbner porten? Hvordan ser det så ud? Det vil være en rimelig hæftig solskin her. Det kan jeg se. Nu får jeg se, hvad motoren vil være med. Bare for at tjekke min nummerplade, den har jeg selv gjort. Uden at redigere en eller anden gedush. Ja, hej, velkommen til Den Danske Brunbasse, min kanal. Mit navn er Brian. I dag skal jeg lave en stream for første gang. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan det her folder sig ud. Jeg ved heller ikke, hvordan det lyder, udover den lille test, jeg har kørt. Så det lyder nok lidt rungende osv., men min mikrofon sidder over mit lokale hernede. Så derfor så lyder det måske lidt underligt osv., men det får jeg får så meget lyd med fra lokalt som muligt. Det her, det er en stream, der går bag om kameraet på et klip, som jeg har planer om at lave, som jeg har gået og googlet over lidt tid og så videre. Så nu har jeg planer om, at I skulle have mulighed for at se, hvordan der ledes, at jeg nørder med sådan noget her bag kameraet. Jeg ved ikke, om det har nogens interesse, men jeg tænkte, jeg prøver at lave en stream ud af det. Senere hen, så vil jeg tage noget fra en stream her og putte ind i et andet klip, og så vil jeg lave et klip bag klippet, så faktisk er det faktisk næsten. Jeg var næsten ved tre klip i et. Jeg forsøger at lave nu, eller tre klip i alt på i dag. Når jeg så er færdig her og har optaget det, jeg skal optage, sat det op, jeg skal lave, så går jeg over i redigering, og der har jeg også tænkt mig, at I skal med ind. Jeg regner med at streame indtil spisetid, og så får jeg måske noget at spise, og så streamer jeg videre og får så arbejdet videre. Det var i hvert fald tanken, og klokken er nu 13:48. Goddag, og velkommen til.
Jeg har min bil til at holde udenfor med kamera i, og det er sådan set, da jeg tænkte, at jeg skal starte. Jeg har ikke planer om at snakke under hele turen her. Jeg har ikke planer om at, informere jer løbende om, eller bevæge mig over i chatten, eller noget som helst. Hvis der skulle komme nogen over i chatten, så får jeg nok et chok, tror jeg. Så det er hovedsageligt for, at man kan se og følge med, og jeg kan bruge nogle af de optagelser efterfølgende. Simpelthen derfor. Så hvis der er nogen, der vil være over i chatten, jamen velkommen til. I må gerne sidde og hygge snakke, jeg skal slet ikke på det, fordi så er spændende, at nok heller ikke se på. Men så kan man se, så kan man muligvis se, hvor meget arbejde der er i sådan noget her. Derude for at holde min automobus, og den skal jeg bare kan. Det drejer sig sådan set lidt om, at jeg skal bruge en snor, eller det er ligesom en flagline, men jeg skal stadig bruge en snor. Brug en tennisbold, brug en to øjer, eller de hedder nok også andet. Nok mere end en skrue, tænker jeg. Også den her. Yes. Det er sådan set det, jeg kommer til at være indgående i den her stream. Og så over til redigering bagefter. Og det bliver ikke på computer eller noget som helst. De kommer til at sidde og se mig i et lokale, hvor så ved jeg ikke, hvor aktiv jeg er der. Men hvor meget jeg nu får klippet sammen, har jeg tænkt, at jeg vil gå hen og så og lave en stream mere, hvor jeg færdiggør det her. Sådan så det måske bliver mere end en stream. Så kommer det selvfølgelig til at hedde det samme, bare stream 2. Vi sætter i gang. Jeg vil gerne lige også sige, at jeg har trukket mere ud så længe som jeg overhovedet kunne. For jeg har faktisk været mega nervøs for det her. Jeg er glad for, at jeg har haft noget erfaring sammen med Svantebring. Det har nok gjort det lidt nemmere at komme ind i det her, tror jeg. Men stadigvæk så har man den der, hvad nu hvis jeg fejler, hvad nu hvis jeg slet ikke kan køre det, og det bare hakker og flikker og flakker og sådan noget. Altså, så er det også træls at sidde og glo på. Skal vi bare komme i gang? Det synes jeg. Første optagelse. Anden optagelse. Det ved jeg ikke, om man siger, men... Synkronisering. Kapsel. Kapsel. Skal vi lige have det her? Sådan der. Og så mørkt i baggrunden. Det er mega smart. Kan vi lave om på det? Kan vi sådan set ikke? Vi kan slukke lyset. Hvordan ser det så ud? Hvor blev det hele håb til, ikke? For ja, der er hytter på hytter, der har det lys. Nå, vi optager stadigvæk, kan se. Det prøver vi lige. Hey YouTube! Nej, simpelthen ævel. Hej hej, velkommen til den danske brumbas i min kanal. Mit navn det er Brian. Se, der siger det igen. Velkommen til blablabla. Hvorfor gør du det? Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. I dag, der skal vi lige se lidt på. Jeg ved godt, langt de fleste moderne biler i dag, de har det her, der hedder baksensor. Ja, yeah, nemlig. Det er bare lidt noget bøvl, fordi min bil den biber, så snart den kommer ind for værkstedet, eller bare ind op mod dørkarmen. Fordi jeg bakker sådan rimelig tæt over til den ene side, så jeg ved, at jeg kan stige ud den anden side. Og herover den ene side, der har jeg sådan en masse dejlige udstyr til at stå. Og så har jeg tænkt, what to do? Jamen, der er et godt gammelt trick, en gammel form for baksensor faktisk. Og så ved du præcis, hvor langt ind du, din køretøj overhovedet behøver at komme for at være sikker på, at du er inden for garagen, og du kan lukke lågen ned, uden at den rammer dit køretøj. Det er et gammelt, simpelt ting, som en snor og en bordtennisbold. Eller ikke en bordtennisbold, så kan man bare en tennisbold. Så jeg har tænkt mig at så simpelthen bore den op i loftet.
Men jeg har en idé. For at jeg ikke skal rende rundt ind i, og gå ind i den, eller banke ind i den, når den er, hvad det hedder, når døren er lukket, eller porten er lukket, så vil jeg gerne have, at den bliver hævet op. Og når, den så, når jeg skal bakke ind, så bliver den hævet, sænket ned. Og det tror jeg, jeg kan gøre ved hjælp af porten, fordi porten den åbner og lukker sig jo. Så nu skal jeg bare finde ud af, hvordan jeg lige helt præcis får det til at fungere. Så velkommen til. Nu kører vi lige bilen udenfor, og så kommer vi herind, og så får vi gjort det, vi skal gøre, for at vi er sikre på, ja, vi skal også lige have målt op, Brian. Det skal vi. Det er godt husket. Godt husket. Tak for det. Lad os komme i gang. Kør intro. Eller gadush, eller da. Godt så. Så tror jeg, hvis det er på plads. Vi slår det luk. Synkronisering. Ja, jeg er desværre kommet til at, hvad hedder det? Det her nok at tyvstarte lidt på opgaven herinde. Og det er jeg simpelthen, fordi jeg, som sagt, er lidt forvirret over det her. Så vi skal lige have sat, indtil videre, så har jeg på den skrue op. Der. Den har jeg sat op. Og så skal vi have sat et anker fast herude. Så skal snoren gå frem og tilbage ned i det øje her. Så når den er nede, så skal den gerne lande sådan cirka deromkring. Og så når porten går baglæns, så skulle den så gerne gå op igen. Det er det, vi arbejder på, så ved I det. Okay. Så ved jeg ikke, skal vi lave en timelap over det? Der bruger vi selvfølgelig det deroppe. Mega smart. Godt. Jeg synes, der er et eller andet galt med det ben. Det var også det der, det der. Så kan vi godt lukke porten igen, kan vi ikke det? Fordi så skal den sådan set bare være oppe. Det er sådan lidt. Svanne, du er god. Du er dansk sproglig. Du er sproglig, ikke matematisk. Det er rigtigt, ja. Du er matematisk. Sproglig, ikke matematisk. Det var det, jeg vil sige. Jeg har lige haft ringet til en ven for at forsøge at bringe det her til et lidt andet perspektiv, fordi min egen øjne kunne aldeles ikke se det. Så det jeg vil nu, det er, at jeg piller de to øjer ned, og så prøver jeg med snorens længde. Jeg skal have portens længde og snoren plus bolt og t-shirt, skulle jeg til at sige. Og det skal jeg have gemt imellem et spil og så
Og det, åh, men du kan lige kigge op. Se. Nej, hvor er det fint. Ser mega forvirrende ud. Hvor er du henne? Ja, der. Og så går vi helt der tilbage. Og så går vi lige lidt frem. Ja, du skal se på den der. Der. Og så går den hele vejen den vej. Det er vejen, jeg regnede med. Jeg troede faktisk, det var lige til. Det var sådan, puff, det klarer man bare lige. Det gør man ikke. Så nu ringede jeg så til en ven og forsøgte at få mig hjælpet. Så må vi prøve det. For jeg var nok lige ved at tude, det var jeg godt nok. Så er det sagt. Så kommer det store øjeblik, om jeg har gjort det rigtigt. Nu åbner vi porten, og så skulle den snor her gang kun gå halvt ned. Halvt ned. Ikke mere. Ikke mindre. Halvt ned. Halvt ned. Så vi skal lige finde nøglen. Jeg håber, I er lige så spændte, som jeg er, fordi jeg er godt nok spændt på at se det her. Især efter man har døjet så meget med det, så er det virkelig værdier til her. Den går op. Den går op. Og vi får knuden her med baglæns her. Nej, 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 nej. Heller ikke den her gang. Det er utroligt, at jeg ikke kan regne den ud, altså. Jeg har den længde, det kræver for at... Og hvis vi spænder og strammer den op, så hænger den endnu længere ned. Men den længde, der er nu her, det skulle gerne være den længde, som porten er lang, og bolden skal gå ned. Så når porten er op, det kan vi sgu da gøre på en anden måde, kan vi ikke det? Vi flytter fokus. Vi flytter fokus. Vi flytter fokus. Vi flytter fokus, mand. Det er det, vi gør. Vi lukker porten. Vi lukker porten, og så går vi ned og løsner knuden der. Og så er den jo allerede her. Vi har knuden der. Det må vi kunne gøre. Så kan vi bruge portens længde. Fordi vi vil gerne have bolden til at sidde deroppe. Der vil vi gerne have bolden til at sidde. Så skal snoren jo på nuværende tidspunkt, hvis jeg løsner de øjer her, så skal snoren gerne gå ned til jorden dernede. Det skulle gerne passe. Det skulle gerne passe. Okay, så prøver vi igen. Synk! Så tror jeg, vi ved, hvad der er. Jeg tror, den er der. Nu har jeg taget portens længde, og jeg er langt længere ned. Jeg har været ved at bevæge mig længere ud, i stedet for at bevæge mig længere ned. Så nu har vi faktisk kun... Nu skal vi se. Har vi hovedet noget lys? Det har vi til at lægge ud i bilen. Super. Nå, vi piller lige lidt ved justeringen, eller justerer lige lidt på det her. Så tager vi lige og giver noget mindre det der, og noget mere ISO. Så får du mere ISO. Sådan der. Så vil vi se, hvad sker. Se, før der havde jeg jo nogle øjer, der sad herude og hernede. Nu er jeg helt hernede. Jeg er en lille bitte smule. Og det giver også meget mere logik for mig. Det er ligesom, om det fungerer lidt bedre, men igen. Skal vi lige tage en kigger, og så se, hvor godt det går. Dom, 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 dom. Jeg skal lige huske at trække snoren, så den følger med. Uden at knuden går op. Nej! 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 Jeg troede virkelig, den var der. Jeg troede virkelig. Nu har vi den. Nu har vi den. Nu har vi den. Vi kan sparke den ind. Det gør vi ikke. Det har vi ikke. Det gør vi ikke. Hvorfor ikke? Ja, fordi jeg gemmer den i et. Men jeg kan ikke. Så skal jeg have den længere bagud. Så skal jeg snoren vendt om. Så skal jeg trække den bagud, for at det kan lade sig gøre, eller hvad? Så den faktisk går ind. Så tror jeg faktisk, at jeg skal gå ind baglands i stedet for at gå ind den vej, som jeg gerne vil have den. Og det er derfor, jeg har to øjer på, sikkert. Det kan det skise mig godt, hvad det er derfor. Det prøver vi lige. Okay. I tilfælde er nogen, der ikke vidste. Synkronisering. Gør et dodge. Så prøver vi igen. Et øje og en stræk. Så prøver vi lige. Så håber jeg, at den er der, så giver jeg op. Jeg bliver nødt til at give op til det. Hvorfor? Hvad er det, der går galt? Jeg kan simpelthen ikke se det. Jeg kan bare ikke se det. Er der nogen derude, der ved noget, så må I delen lige gerne hjælpe. Men Gud, fri mig vel, mand. Vi slukker og lukker og stopper det projekt her. Nu gider jeg ikke mere. Det kan ikke være rigtigt. Det kan være så svært, mand. Utroligt, man kan blive frustreret over sådan noget, hva'? Ja, det synes jeg også. Hygge.
klub er det bare ikke altid, at ting de spænder sammen, og at man, det man har planlagt, der skulle vise frem, er som regel ikke det, der sker. Og det har jeg faktisk sågar også lige hørt nogle andre snakke om det den dag, da jeg sad og så noget på deres kanal. Så jeg er glad for at se, at det er ikke kun mig, det går galt for, at der er faktisk andre, der også planlægger noget, eller har nogle idéer eller tanker forud, som de forventer, det er det, der kommer til at ske ud af dagen, og så tager det bare fuldstændig drejning. Så det er dejligt at se. At du måske har løsningen på det, så synes jeg lige, at du skal skrive det ned i kommentarfeltet. Så vil jeg være rigtig glad. Så skal jeg nok lige få sagt hej til alle dem, der har været der. Mads Kæmpe, han er tilbage åbenbart. Og det kommer ikke sige, at være der hele dagen, vel? Og dags til nogen. Formoder Svante, han ikke er hængende her længere. Men tak fordi du kiggede ind. Jeg tror, det bliver det. Jeg magter ikke mere. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg skal over og sidde og regne lidt på den, fordi det her det hænger bare ikke sammen i mit hoved, det gør det bare ikke. Jeg forstår ikke hvorfor. Tak fordi I så med, dem der nu har været her, og dem der ikke har været her, jamen, håber I kommer med næste gang, hvis der sker noget lidt mere spændende end det her, for det her, det var da bare uhyggeligt trængst. Yeah, hvad kan man sige? Tak for nu. Ej, skal vi lige have den op? Tak fordi I så med, hold den flyvende.